Pets. Pets. Pets i dag, fordi at jeg er sammen med Mr. Rodmus, Rasmus Brohave. Inden for min kanal har vi lavet en Jeg har aldrig, og der var simpelthen så meget efterspørgsel, at vi skulle gøre det igen. Ja. Men den her gang, så tænker jeg, at vi laver en Most Likely 2. Ja. Jeg har bedt jer om at stille en masse spørgsmål på Instagram, og vi er egentlig bare klar til at svare på dem. Det er vi sådan set. Er vi ikke det? Det bliver pisse godt. Vi skal lige se, hvor de er henne, jo. Jo, hvis der er kommet nogen, det er ikke sikkert. Ja, det ved man jo aldrig. Der er nogen. Der er nogen. Dager. Okay. Mhm. Nu skal hvad fanden? Hvad hedder det? Hørte jeg nogen af jer sige, most likely? Hvad? Var det det, I sagde? Men hvad fanden laver du her? Jeg tænkte, at jeg godt lige kunne være med her, så. Hvad? Når I sagde det. Har du inviteret ham? Nej. Den har vi været ude om den der, ikke? Rigelig gange. Hvorfor? Når jeg Kasper, har, så er det bare, jeg sagt, så er jeg med. Jeg har sagt, du skal komme her med. Ja, sidst men, du var der, var du rigtig ubehagelig. Ja, men nu ved jeg godt, hvor du bor, så det gør vi bare. Hvordan vidste du overhovedet, vi var her sammen? Sådan, eller jeg hvad kunne da høre jer. Jeg stod om på den anden side af væggen. Fyre. Der må jeg godt være. Nej. Det er en offentlig sti heroppe. Det er ikke der, hvor du er. Kasper, sti heroppe bagved, Kasper, og der må jeg godt stå og lytte. Du er med den her gang, og så vi kører dig ikke hjem. Fordi det jeg gider har aldrig faktisk aldrig lavet en video her. Vi gider ikke at køre dig hjem igen, det kan jeg simpelthen ikke magt. Har du en scooter? Ja. Vi starter video nu, og så er du med. Gerne være med. Ja, det er fint nok. Vi gør det bare. Nu er vi glade. Yes. Yay. Nu kører vi. Fedt. Så skal vi ligesom alle på det. Ja, ja. Yes! Kasper, stop. Who is the most likely to at drikke sig fuld? Det er Christian. Ej, det er... Nej, det er Rasmus. Jeg siger Rasmus. Det, jeg drikker næsten aldrig. Jeg tror, det er Kasper. Jeg må slet ikke drikke. Han må ikke drikke, jo. Men du gør det jo alligevel. Ja, jeg er hurtigt blevet fuld, men jeg drikker mig. Jeg vil faktisk sige det dig. Jeg, du er rigtig i storbyen i København og står og spiller smartere, men det er færdig fint at drikke det her. Kasper, du blev pissefuld. Og jeg er lige ved at tro, at du faktisk har et alkoholisk problem. Tis i bukserne. Tis i en gyser. Når man ser en gyser. Det er Kasper. Det er Kasper. Nej, det er dig. Du har gjort det. Kan du huske det der? Ja, men det er dig, der har mest nøje på. Det var dig, der stod og gav mig nøje på, da vi så den film. Det var sgu dig, der tisset i bukserne. Ja, du skulle da ham, der skreg. Du sagde ja, så har jeg tisset i bukserne en gang. Hurra! Prøv at den her video, den går ud på, at vi skal fortælle hinanden, hvem vi tror. Ja, men I står og rotter jer sammen mod mig. Nej, vi gør. Who's most likely to at score en pige? Det er i hvert fald ikke jeg tror, Kasper. Jeg tror, det er Rasmus. Hvis du var single, så hvis... tror jeg, du er en rigtig lille charmeur. Tror du, jeg var det? Ja, det er det. Ja, det er blev det så? Ja, var det sig, eller hvad? Det var... Nej. I hvert fald ikke dig, Kasper. Hvad sagde I så? Ja. Vi sagde hinanden. Ja, jeg sagde mig selv, så det blev uafgjort. Vi alle sammen var gode til at score. Who's most likely to at bruge for mange penge? Christef. Jeg siger Kasper. Christef. Jeg har slet ikke nogen penge, det idiot. Det er sgu da fint, du brugte dem alle sammen på de der for 7-Eleven. Du ved godt, hvor mange han køber. Det er faktisk, du ved, du bruger penge for lort. Du køber så meget Go-Go's og Kasper. Monster og ja, det er ikke, det er mad. Det er fint. Ja, men du bruger da stadig penge på det. Ja, du spiser jo simpelthen ikke andet. Altså, du har alle mulige fancy kameraer og sådan noget. Det har du sgu da også. Og dig, der rejser rundt og sådan noget. Har du ikke lige købt et kamera til en kvart million? Har du ikke købt kamera til en kvart million? Jo, men det var powerbetaling, så jeg bruger ikke pengene. Jeg synes faktisk, det er begge to. Who's most likely to at pirke? At pirke fra skolen? Ja, jeg tror, det er Kasper. Det er Kasper. Det er 100% Kasper, er ikke andre end Kasper. Det er drengerøg og pirke. Nej, det er ikke så smart. Det er det der. Du skal ikke sige, at det er sejt at pirke. Altså, det er jo bare... Altså, det er totalt drengerøg. Hvis alle, der går i folkeskole og ser den der video, så skal de bare pirke. Nej, det er fandme ikke drengerøg. Brug jeres penge på flæskesvær. Hold nu kæft, Kasper. Og pirke. Ikke at ramme toilettet. Det er Christian. Det er 100% dig. Igen? Fordi du ikke kan styre din Christian, han har pisset ud over det hele på et tidspunkt. Det var hjemme med dig, fordi du skubbede mig. Har gjort det? Det var fordi han skubbede mig. Jamen så pisser du stadig ud over det. Du skal da ikke skubbe ham. Du skal drikke røv og skubbe. Det var så til han. Du sidder nede og tisser, så du rammer 100% kom. Jeg sidder sgu ikke nede og tisser. Jeg sidder med benene lidt skråt over hinanden, så tisser jeg lige om natten, mand. Who's most likely to at skide i en skov? Rasmus. Nej. Jo, for du har fortalt mig det. Det var da jeg var meget lille. Det var på fisketur. Der var ikke noget toilet. Jeg var nødt til det. Du skider fandme i skoven. Og hvad så hvis jeg gør, så er det stadig drengerøv? Det er sgu da ikke et drengerøv. Det er ulækkert. Er det drengerøv, vi kalder skovskideren? Er det dit kælenavn, hva'? Er det skovskideren, der sidder der? Hvad så? At grine af folk, der sover sig. Christian. Kasper. Hvorfor du det? Du er så pisse skade for over for andre. Altså, jeg vil gerne indrømme, at jeg har selvfølgelig grinet rimelig meget sådan fail. Det har jeg også. Det er grineren. Men Kasper, jeg tror, han griner også nogen, der sover sig virkelig. Præcis. Det kunne jeg godt finde på, tror jeg. Du kan ikke føle andre smerte. Jeg har faktisk filmet sådan noget. Hvad tror du, dengang jeg skubbede ham, da han skulle tisse? Hvad tror du, hvorfor jeg filmede det, eller? Filmede du det? Ja, jeg gjorde sgu det.
Filmede du det ikke, Kasper? Ja, ja, jeg har sådan en film, hvor din tidsmand flyver over det hele med tids og sådan noget. Nej. Det var der, hvor du rammer mig. Det er der, hvor du rammer mig sådan i næsen. Det der, det server du fandme lige med det samme. Hvor ligger det? Har du det stadig? Jeg har det på skjul på YouTube. Du har fandme ikke det liggende på YouTube. Jeg kan poste det i kommentarer. Det gør du fandme ikke, mand. Det gør du fandme ikke. Så skal det være med at vælge mig hele tiden, for så kommer der... Kasper, det her, det er... 3.000 likes, og så poster jeg det link, hvor Christian... Nej. Kasper, hvis du gerne vil være med i den her video, så skal du fandme til at tage dig sammen. Jeg gider ikke alt det der, altså det der, det... Nu kommer jeg her og laver hyggelig video med Rasmus, så kommer du her og ødelægger det. Kør hjem, og så ses vi en anden dag. Ellers fortæller vi til YouTube, du bruger play. Skal vi fortælle det? Skal jeg lade være med at klippe det ud? Du tager det ikke med? Nej. Man var lige begyndt at stoppe med det, ikke? Ja. Prøv, jeg var lige stoppet med fucking problem, ikke? Så det skal fandme ikke frem nu. Nej. Det forstår jeg også godt. Fint nok. Okay. Jeg tisser bare lige her, hvis det er. Nej, for helvede. Kasper, ikke her. Lad være. Det er min have, det her. Kan du ikke her? Gå rundt om hjørnet. Jeg går lige over og pisser, så. Nej, uden for min grund. Jeg gider slet ikke at være med i jeres lortvideo, så. Men har du ikke blæ på nu, så kan du da bare tisse i... Det er kun om natten. Who's most likely to? Hvis I vælger mig, så skrider jeg, så er det sagt. At date en fan? Kasper. Mig? Jeg har en kæreste. Kasper. Nej, det er du ret i. Rasmus. Du kan ikke bare ændre det, bare fordi han siger det. Jo, det kan jeg godt. Kasper. Det er dig. Du ved jo altid. Prøv, jeg har datet en i går. Og hør, det må man godt, når de er over, du ved, de der 40 der. Rasmus ville sgu nok gøre det, hvis det var. Nej, Kasper. Rasmus har aldrig gjort det. Du har gjort det. Jeg har gjort det en gang i går. Du har gjort det mange gange. Du har gjort det med mor, og du har gjort det med bamsen. Der var hende, der sagde, mor, jeg skal spørge mor om lov, og så var der hende, der havde en bamse. Det er den samme person, mand. Nej, det er sgu da jo. Nej. Det var Annette, jeg kan sagtens huske det. Jeg var på date med hende en gang, og så gad hun mig ikke mere. Jeg ved, sgu da udmærket godt. Kasper. Prøv at høre. Læg dig ned, når jeg siger det, mand. Hallo. Lad bare lade ham løbe. Rasmus, lad ham løbe. Videoen er jo smadret nu. Jeg har ikke rigtig lyst til at lave videoer. Nej, det er jeg sgu da. Nå. Vi ved, at vi ikke skal lave sådan med Kasper en anden gang. Det er virkelig ked af. Jeg håber i hvert fald, I nød og så med alligevel. Vi har i hvert fald nydt det på en eller anden måde. Det er ikke. Eller så skal vi... Nej, det har jeg faktisk. Vi skal lave noget andet. Ja, vi skal lave noget andet på et andet tidspunkt. Præcis. Men det her, det må være godt indtil videre. Det må det. Lad os tage ud og spise det der med der. Lad os tage ud og spise noget mad. Ja. Jo. Tak for at I så med. Tak for at I så med. Pets. Drenge, jeg vil også gerne have mad.